Nu skal vi fortælle lidt om den adaptive fartpilot. I Mercedes betegnelse Active Distance Assist Distronic. Det foregår alt sammen på rattet i de moderne Mercedes-Benz'er. Lad mig vise jer nærmere, hvordan man aktiverer funktionen. Adaptive fartpilot, dens funktion det er således, at man indstiller hastigheden, og så følger den forankørendes hastighed. Det vil sige, bremser forankørende ned, så bremser vores bil også ned. Speeder forankørende op, så speeder vi også op. Lad mig vise jer, hvordan det gøres. For at aktivere den adaptive fartpilot, det foregår i venstre side af rattet, ser vi her. Det her det er AMG-line-rattet, det sportslige design. For at sætte hastigheden, vi vil køre, lad os nu antage, at vi ligger og kører 110 km/t lige nu. Så for at aktivere, trykker vi sæt plus, og så vil den så vise i instrumentbrættet, at vi kører 110 i timen. Nu er det lige teoretisk set alt sammen. Vil vi øge hastigheden, så kan vi blot trykke plus, så øger den med 10, minus, så sænker den med 10 km igen. Vil vi swipe, så justerer den med 1 km i timen. Afstand til forankørende, den kan man sætte i 4 forskellige intervaller, og det er vist inde i instrumentdisplayet her. Vil man tilbage eller ud af funktionen, så kan man blot trykke cancel eller trykke på bremsepedalen. Vil vi genoptage, så kan man trykke RIS Resume. Et lille hemmeligt trick. Trykker man 2 gange på den her, der hedder RIS, så regulerer bilen hastigheden til det seneste aflæste færdselsskilt.